Mathias, vi vinder den sidste kamp her i fredags mod Herlufsholm 5-1. Var det fortjent resultat? Ja, det var det. Vi spillede godt. Det gjorde vi. Totalt styr på det. Og det lykkedes også dig at få scoret et mål. Kan du prøve at beskrive, hvordan det foregik? Jeg tager turen fra forsvaret af. Fyrer den helt op til midten der. Ser jeg tvær. Spiller jeg lige tvær der. Han lægger lige af til mig. Så ser jeg lige der, og så har jeg FIFA i hovedet. Så det. Og så banker jeg den over i det lange hjørne, og målet, han kan ikke reach den. Sådan der. Og det var til 4-1, ikke? Jo. Ja. Du havde også sådan en lille dans, du dansede lige efter, og du scorede målet der. Må vi ikke lige prøve at se den igen? Jo. Jamen, den går sådan, at jeg scorer målet, og de andre kommer ind og siger goddag og sådan noget, og så laver jeg lige den der. Ej, det er jo klasse. Du skal lige høre her på lørdag næste kamp, det er mod Bjæverskov. Og det er ikke lykkes dem at få point endnu. Hvordan tror du, den kamp den bliver? Ja, hvis vi gør ligesom sidst, så taber vi. Så der er ikke så meget at sige der. Men vi knipper dem. Ja. Det gør vi. Ja, de går jo rundt. Super. God kamp på lørdag. Jo, tak.